Jeg har 3 øvelser til dig i dag, til hvordan du kan strække din nakke ud, og hvordan du kan strække dine skuldre ud imellem skulderbladene. Den første øvelse, der laver vi et stræk her, og den næste et stræk her, og til sidst slutter vi af med den imellem skulderbladene. Første stræk, der lægger du hånden på hovedet, du lader din arm ligge ned her, og så trykker du svagt, eller faktisk lader håndens vægt ligge på hovedet, og mærker et stræk her. Den næste øvelse, så lægger du hovedet lidt fremad, og lægger din hånd bag på hovedet og mærker strækket bagpå. Så skal vi have fat i mellem skulderbladene. Og de fleste, når de strækker ud imellem skulderbladene, så laver de den her. Problemet er bare, at den muskel, vi skal have fat i, den er skrå. Det vil sige, at rhomboideusmuskel, den ligger sådan her skrå. Og når du laver det i stræk, så får du en stræk den her vej muskel, og det har ikke nogen effekt. Du skal ind og have den skrå vinkel på. Og måden du gør det på, der tager du din arm og dit ben her, tager fat ned i foden her, og så lader du benet bestemme strækket mellem skulderbladene. Sådan der. Og man kan selvfølgelig vælge at holde her alt efter, hvor smidig man er. Og man må også gerne stå op i alle 3 øvelser. Det skal være, hvad der passer dig bedst. Det, der er vigtigt, når du strækker ud, det er, at det må ikke gå ondt. Du skal kunne mærke strækket, men det må på ingen måde gøre ondt. Tag en god dag.